Velkommen til Dansk Aktionærforenings Investor -U. Vi har som bekendt en række virksomhedsbesøg, og derfor er det en stor glæde for mig i dag at kunne introducere Novo Nordisk. Med mig i studiet har jeg finansdirektør Carsten Munk Knudsen, så vi har aftalt, at du lige starter med en kort øh, øh, introduktion omkring Novo, og så har vi nogle spørgsmål, vi runder, som er investorrelevante. Ja. Værsgo, Carsten. Tak, Ole og tak til Dansk Aktionærforening for at invitere os. Det er jo en, det er en fornøjelse at være her til jeres investoruge, og man må sige, at timingen er fantastisk. I har lige set vores tredje kvartalsresultat, 13 procents vækst og en opgradering af vores outlook for, for året. Så man må sige, at der, der er virkelig tryk på kidderne her i Bagsvær. Vi, vi vokser hurtigere, end vi har gjort i, i mere end 10 år. Jeg tror, at sidste gang, vi voksede på, på det niveau, vi gør nu, der skal vi tilbage til, til 2006. Ja. Og der virksomheden var jo en tredjedel af den størrelse, vi er i dag, Så hvor vi er i størrelsen 140 milliarder i omsætningen i dag. 2006 var vi 40 milliarder. Så, så tænk sig så at vokse mere eller mindre på samme niveau som dengang, men en virksomhed, der er så meget større. Så, så der, der er meget, der lykkes for os lige nu i vores forretning, både inden for diabetes, men også inden for fedme, og vores biofarmforretning går, går sådan set også rigtig godt. Ja. Så når man kigger på det herude, så vil jeg sige, at vores kom kommersielle eksekvering når man kigger på markedsandel og vækst og hvordan vi lykkes i forhold til vores konkurrenter, så, så, så går det virke, virkelig godt for, for nogle Og Det er så det, der er afspejlet i vores uh, toplinjevækst uh, for øjeblikket. Og forudsætningen for den toplinjevækst, uh, det er jo så uh, en pipeline, det er jo sådan en forskning- og udviklingsaktivitet, der, der er lykkedes gennem ikke bare nogle få år, men, men set gennem, gennem årtier. Og det er jo det, vi høster frugterne af i dag, at, uh, at, at vi lykkes der. Så vores glp præparater med Victosa og Ocempic og Rebelsus, og den vækst, vi ser, der, der ser vi jo en underliggende markedsvækst på en 20-30% i volumen. Og, og det, det får man jo kun, hvis man har et produkt, som som gør en forskel for patienter og, og de læger, der, der udskriver det. Så, så, så det er vi virkelig glade for, at det er den forskningsaktivitet, der er lykkedes der. Og så det, der virkelig sker nu her i det tredje kvartal, det er jo så vores, vores filmeforretning. Hvor man kan sige, at kommercielt set har vi været i fedme med Saxenda siden 2015. Vi lancerede Saxenda i 2015 og, og, og som vores første fedmeprodukt. Og fedmemarkedet har været et marked, der har, selvom alle kan se muligheden i markedet, så er det ikke et marked, der er veludviklet inden for, øh, for præparater, som skal have en recept fra lægen. Så, så nu hvor vi har fået godkendt, Vigovi vi i USA og lanceret det. Så, så kan vi bare se, at øh, det vi egentlig alle sammen har vidst, at der er kæmpe potentiale, når man kommer med et produkt, der er virkelig godt, så, så er efterspørgselen der også. Så, ja. så kommer patienter og læger virkelig og, og, og trækker i det produkt. Så, så vores fedmedforretning, når vi kigger her i det tredje kvartal, vokser 80 procent, øh, godt og vel endda, øh, mere end 90 procent i USA, og det er jo et udtryk for, at øh, at vi begynder både at have produkterne, men vi også har infrastrukturen og, og, og læger og, og patienter, der, der er interesserede i produktet. Så, så, så derfor kan man sige, at kommersielt, yes, check. Innovationsdelen på forskning og udvikling, der kan man i hvert fald sige, at historikken øh, øh, taler for sig, og så kan man sige, at nu må vi så se, hvad der kommer de, de kommende år, hvad vi har i pipeline. Der, der, der skal vi jo hele tiden levere, det er jo en innovationsbaseret strategi, vi har som virksomhed. Så, så der kan vi ikke slappe af. Der skal jo hele tiden nye produkter øh, igennem vores, øh, vores pipeline. Og så alt det giver jo så øh, nogle, jeg vil sige, indestående finansielle resultater, når man kigger på vækst, på profitabilitet, på cashflow-generering, øh, dividendudbetaling til, til aktionærerne, aktie tilbagekøb. Øh, og, og det er jo et udtryk for, at vi lykkes i de dele af værdikæden. Og så kan man sige, at samtidig med, at vi gør det, så, så har vi. Øh, gennem mange år også fokuseret meget på, på bæredygtighed. Og fordi vi, har lige, vi har vurderet, og det er sådan set også vores forgængere her i virksomheden, der, der er tilbage gennem flere årtier, har vurderet, at for at være bæredygtig som virksomhed, så er det ikke kun noget omkring den finansielle del, så er det også med at være miljømæssigt ansvarlig, og, men også være bæredygtig i forhold til, til det omgivende samfund. Ja. Så, det, så der gør vi virkelig meget, både i vores produktion i forhold til CO2, for at gøre noget, at nævne noget konkret der, men også i forhold til, at vores produkter skal være tilgængelige for for patienter i i udviklingslandene. Så, så der kan man, der har vi forskellige målepunkter, som som også viser at, at vi gør rigtig gode fremskridt der. Så alt i alt så så er vi glade her i Bagsvær, men, men vi knokler også på for, for at blive ved med at lykkes i, i de næste næsten 100 år. Vi har jo snart 100 års jubilæum, så, det er sagt, ja. så her i 2023, så, så forhåbentlig så om øh, i, i, 100 år derfra, så er nogle norske endnu mere succesrig. Altså det, det her med bæredygtighed og, og øh, den vej rundt, så er antallet af husstande i Danmark som ejer Novo Nordisk aktier, og den var rundt og opnår en, en forbedret økonomisk situation. Det er jo den, det mest udbredte aktie i Danmark, så det var helt fantastisk, den rejse, jeg har været på, hvordan den også spreder sig som ring i vandet i hele samfundet. Men jeg tænker, når man sådan sidder som, øh, udefra som investor og tænker nogle år frem, nu er aktien jo stedet fantastisk i indværende år, Uh, og det er jo båret af rigtig gode resultater, men hvis man tænker sådan lidt længere frem, uh, væksten i antallet af diabetikere, den var for 15-20 år siden på en 5% om året. Når man kigger i, i det, der hedder World Diabetes Atlas, som stikker 20 år frem, så ser det ud, som om væksten i antallet af diabetikere falder lidt, og med de nye obesity-produkter, så er prævalensen eller forekomsten for, af diabetes, den kommer også forhåbentlig til at falde lidt, så hvordan skal man som en tænke den langsigtede linje inden for diabetesbehandling? Ja, jeg vil, jeg vil sige inden for inden for prævalensen af diabetes, og nu, nu, er der, nu er der lige kommet nye tal på prævalensen af diabetes på, på verdensplan, mm. hvor tallet igen og igen er blevet opjusteret til til nu mere end 500 millioner øh, mennesker med, med diabetes. Så når vi kigger på på modelleringen på, på væksten i diabetesmarkedet, så ligger den stadigvæk på i størrelse 4 procent, og okay. det, det kigger vi egentlig også ind i fremadrettet det, desværre. Så, så demografien og dermed prævalensen af diabetes ser vi ikke flytte sig flytter, flytter nævneværdigt her, her de kommende år. Øhm, og så kan du så sige, derudover, så for os at gå ind i fedmemarkedet, hvor, hvor der er 650 millioner mennesker globalt set med, med fedme, og der er jo meget, meget få af dem, der bliver behandlet i dag med, med medicin. Så, så, der går vi sådan set ind i et helt nyt marked, som skal bygges, om ikke fra bunden, men, men i hvert fald fra, fra, et meget tidligt stadie. Så den potentielle volumenmulighed og vækstmulighed for, for nogle norske fedmemarked er, er enorm. Og I, I jo kun startet med Vigovic på det amerikanske marked. Ja. Altså jeg har i mine noter, at forhåbentlig bliver det godkendt i Europa i indværende kvartal, altså inden udgangen af 2021. Men kan, nu har der været sådan lidt, Det har været så stor succes, at det har været svært at skaffe aktivt stof nok, har jeg kunnet forstå. Så har I gjort klar til, når der på et eller andet tidspunkt kommer en europæisk godkendelse, at så I kan levere til den efterspørgsel, som der forventeligt må være. Ja, jeg vil sige, først og fremmest på den regulatoriske proces i Europa, så, så er det korrekt, at vi, for, vi forventer det, der hedder en, en positiv tilkendegivelse fra de europæiske sundhedsmyndigheder, og så går der lige en måned eller to, før vi får den endelige formelle godkendelse. Okay. Æ, så men det, det er rigtigt, at det, det forventer vi, vi meget snart uh, sker. Og, uh, og, og så, så vil vi jo gerne i gang med at lancere. Inden man lancerer, så skal man selvfølgelig også snakke med myndighederne omkring tilskudsmulighederne. Ja. Så, så i hvilken udstrækning myndighederne er villige til som alle andre medicinske produkter, og betale for produkterne og dækprodukterne for indbyggerne i de forskellige lande i Europa. Så det bliver ligesom det næste step efter den regulatoriske godkendelse, hvor vi land for land skal diskutere tilskud til produktet. Og derudover så skal man selvfølgelig forholde sig til vores produktionssituation. vil sige, det er selvfølgelig som CFO, så er det ikke særlig sjovt at stå i en situation, hvor der er så stor efterspørgsel efter dit produkt, at, at produktionen ikke kan følge med, og øh, det er jo så et udtryk for, at, at efterspørgselen, som jeg talte om tidligere, den er mange gange større, end, end det vi havde forholdt os til, øh, altså i vores egen interne modellering. Så, så når du kigger på antallet af recepter i USA på Vigovi, selvom vi har været begrænset af vores produktionsevne, så her efter 20 uger, så er antallet af recepter på Vigovi næsten dobbelt op i forhold til Saxenda, som har været på markedet i 6 år. Ja. Så, så, så det siger noget om, om den voldsomme efterspørgsel, der har været, og hvor hurtigt det går. Så, så derfor så vil jeg sige, at vores første prioritet det er at sikre, at vi kan levere til patienter i USA. Øh, og at, at vi kan ikke have nogen begrænsninger på vores leveranssituation i USA. Og, øh, og derfra så kommer vi så til at, at rulle ud i Europa i, i takt med, for tilskud fra myndighederne. Så man skal forvente, at, at vi lancerer i Europa i det andet halvår af øh, 2022. Så, altså, når, når, I, kommer med hele års resultat for 2021, så tror jeg, at der er en vis forventning om, at der kommer en opdatering af salgsforventningerne til eller og til produkterne. Fordi det, allerede nu, så kan jeg se, at aktieanalytikere omkring, de venter en 25 milliarder i omsætning, og hvis jeres guidance, det svarer til, hvis man regner den baglæns, en 12-13 milliarder, det skal du selvfølgelig ikke kommentere på, før det bliver relevant. Men kunne det gå hen og blive en, om man så sige, en fuldstændig game changer. Fordi hvis jeg kigger hen mod 2030, så er, som du selv nævner, 650 millioner mennesker. Hvis man virkelig får fat i det her med et super godt produkt, så kan det jo blive meget større end diabetesforretningen. Ja, altså jeg vil sige, at vi, er, vi er overhovedet ikke uenige om, at det er en kæmpe mulighed for, for, for nogle norske at, at lancere Vigovia øh, i, i fedmemarkedet. Størrelsen, det vi, det vi sagde senest på vores kapitalmarkedsdag, det var at, at vi, vi havde en ambition om at mere end fordoble vores fødeførtning ja. med, med 2019 som basisår frem mod 2025. Og der kan man sige, at da vi sagde det, der, der kendte vi ikke noget til, til Covid, så lige pludselig så gik vores fødeførtning i stå, og vi kendte heller ikke noget til de fase 3-resultaterne på Vigovil, så vi vidste reelt set ikke hvor godt produktet var. Æh, da vi kom med de resultater. Det har jeg lidt bedre indsigt i nu. <laughs> og man kan sige, nu har vi faktisk tre resultaterne og vi har de ja. første ugers, øh, eller næsten halvår op, øh, indrullering i USA af patienter. Så på den led, så, så ser det jo selvfølgelig rigtig positivt ud nu. Og det, det er så noget, vi går og, og vurderer på, hvad, hvad er så den, den rigtige aspiration fremadrettet. Æh, for ja, som du siger, det går godt. I forhold til den samlede vækstmulighed, for, for, nogle år, når du kigger frem mod, mod 2030, så, så, har vi Vigovi, men, men, det er så også vigtigt, uh, at folk husker på, at ud over Vigovie, så har vi, vi har selvfølgelig sagt center i de markeder, vi endnu, endnu, ikke er lanceret, men derudover så har vi i fase 3, har vi lige startet uh, uh, et klinisk forsøg på dybest set, hvad der svarer til Vigovi i en tablet. Så ja. vi tager man som en injektion en én gang om ugen, og så kan man få et vægttab på op til 17%, 17 efter 68 uger viser vores fase 3-resultater. Ja. Og nu er vi så i fase 3 med en tablet, som vi håber kan kan levere uh, mere eller mindre det samme vægttab som, uh, som som vi kunne. Vi vil selvfølgelig se hvad hvad hvad, hvad forsøget viser, men, men men det det er det vi håber på. Ja. Og derudover så regner vi med at starte fase 3 næste år i vores næste generations fedmeprodukt, som vi kalder Kakrisima. Så det har ikke et formelt brand, brandnavn endnu men man kan grisimme, hvor vi håber, at vi faktisk kan levere et vægttab, der er større end de 17 procent, som vi gode vi Okay. Så, så det er så næste generations produkt, og, og det er jo netop modellen i nogle nordiske andre farmaceutiske virksomheder, det er hele tiden at lave innovation, så man får nye og bedre produkter på markedet, som giver øh, bedre, bedre outcomes for patienterne, ja. øh, og, og dermed en bedre forretning for virksomheden også, som vi så bruger til at investere i endnu nyere produkter. Men det, det er jo ret tydeligt, at Novo har den gule føretrøje ind til flere kategorier i, i både diabetes og specielt fedmebehandling. Så når du kigger rundt i konkurrentlandskabet, så er der selvfølgelig Eli Lilly, som er den mest tydelige af de store andre. Sanofi har ligesom trukket følehornene lidt til sig. Og så er der en nogle øh, virksomheder, som beskæftiger sig inden for Nash, men også andre, som egentlig bevæger sig lidt nede i GLP-1-området. Øh, er der nogle af dem, som man skal være holde øje med, og som eventuelt man skal være bange for, hvis man er en Nordisk aktionær? Ja, altså jeg, jeg vil sige, vi er jo altid opmærksomme på, på konkurrence, og, og konkurrence det er jo med til at holde os alle skarpe. Det er jo ja. ikke bare konkurrence mellem sælgerne ude, uh, ude i markederne. Konkurrence det er jo også på innovation. Ja. Så, så når vi kigger på, at Ila og lille de, er, de har opfundet et nyt produkt eller taget et nyt patent, så, så kigger vi selvfølgelig på, hvordan benchmark, hvordan sammenligner det til vores produkt, og, og hvad kan vi gøre for at være endnu bedre end dem. Og det er, jo, det er jo noget, vi godt kan lide, at det er innovationsbaseret konkurrence, sådan det ikke er konkurrence på, hvem, hvem der er den bedste sælger udelukkende, men, ja. men det er innovation, som, som selvfølgelig gavner patienterne og samfundet ultimativt set. Så, så det er jo det vores grundlæggende strategi og forretningsmodel. Okay. Og, og når man så kigger på uh, innovation, så Ila Lille er jo næsten også en 100 år gammel virksomhed, så, så de har også en lang tradition inden for diabetes, og de forsøger også at komme inden for fedme nu. Så de kører fase 3-forsøg også ind med deres fedmepræparat. Jeg ved ikke, hvordan det kommer til at se ud, men de kan potentielt set også komme på fedmemarkedet. Og så er der et par andre producenter. Pfizer har også et GLP-baseret produkt i fase 2. Vi har ikke set fase 2-resultaterne, så det er svært at forholde sig til på nuværende tidspunkt. Det er jo... Det er for de mere entusiastiske end de store, så kan man sidde og følge med i, ja, så i de man her skal lidt, man, man skal tidligere i, i deres forskningspipelines, ja. øh, så de kan måske have et produkt på markedet i 5 26 hvis, hvis alt går, går vel for dem. Jamen, der er jo ja. langt foran eller noget Så man kan sige, at vi har haft nogle, nogle, nogle år at køre på, og ja. endnu mere innovation, vi, vi selvfølgelig kører køre frem med. Øh, og jeg vil sige, inden for Fidme-markedet igen, øh, det marked markedet, og markedspotentialet er så stort, at, øh, at det, at der kommer en konkurrent eller to mere på banen, det er jo kun med til at kunne give produ eller køre produkter ud til mange flere patienter i verden og ja. gøre gør det endnu mere no normalt at behandle fedme med medicinske produkter. Nå, men så tænker jeg, prøv vi at vende lidt om mod øh, lønsomheden. For nu kom, nu der øh, en efter, der var sådan lidt stilstand i omsætningsudviklingen fra 15-16 stykker hen til indværende år. Eller det begyndte at accelerere sidste år ikke? Uh, tidligere, din forgænger, han sagde, at man skulle altid kigge efter, at forskning, og forskning og udviklingsomkostningerne skulle udgøre i ja, 15 procent af omsætningen. Men nu, når omsætningen stiger så hurtigt, som den gør, så tænker jeg, altså, er det mere et mere absolut tal, man skal kigge efter, og dermed den vej rundt, så bliver magnerne, eller de bliver bedre i Novo Nordisk fremadrettet. Ja, altså det kommer an på, hvordan man driver virksomhed, og hvad det er for en grundlæggende filosofi og strategi, man, man, man kører efter. Og, og hvis man skal gøre det meget simpelt for os, så har vi to grundprincipper. Et grundprincip er det, jeg talte om før med, at det er en innovationsbaseret strategi. Ja. Så vi skal hele tiden komme med ny innovation øh, til, til patienter og til gavn, selvfølgelig for, for virksomhedens aktionærer også. Ja. Øh, og derudover så er det et spørgsmål om at drive vækst, øh, ja. og få vores produkt ud til flest mulige patienter. Øh, og begge dele kræver, kræver investeringer. Og når man kigger på vores lønsomhed som virksomhed allerede, så har vi jo en, en meget attraktiv lønsomhed, øh, også når ja. vi sammenligner med, med konkurrenterne i markedet, fordi vi har haft en meget fokuseret model, mm. øh, så, og har været dygtige til at optimere den gennem, gennem adskillige årtier. Så, så, så det vi kigger på nu, med den vækstmulighed, vi har med vores produktportefølje, det er, at, at vi har en forpligtelse som, som ledelsesgruppe, og jeg har som CFO, at, at dem, der kommer efter os, at de har den samme mulighed for en vækstrejse øh, i virksomheden, og, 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 som også kommer patienterne til gavn. Mm -hmm. så, så derfor så skal man forvente, at vi investerer signifikant mere i forskning og udvikling, end vi har gjort historisk set. Så, altså så det i absolute termer. I absolut og i relative termer. Okay. Så, så det jeg har været ude og tale med, med mange af vores aktionærer og analytikere her i, i de tidligere kvartaler det er, at man skal forvente, at vores forsknings- og udviklingsomkostninger, de stiger hurtigere end omsætningen de kommende år, okay. på trods af, at omsætningen stiger øh, meget kraftigt. Fordi vi har, det er nu, vi har vækstmuligheden på toplinjen til for alvor at investere i R&D, sådan at når vi har patentudvikling på nogle af vores øh, kerneprodukter, at vi så har produkter, så har du, der der klar. kan tage over, så vi har en virksomhed de næste 100 år også. Men hvis jeg ikke husker, altså Novus eller slutter, Lillis øh, forskning og udgifter i procent og omsætning, den ligger i nærheden af 25 procent. Så den ligger en del højere end jeres jo. Ja. Så, nå, nu, nu, altså det går fantastisk for virksomheden, og det er der meget, der tyder på, det kommer til at blive ved med. Så øh, de overskud, der kommer ind, du nævnte selv udbytter og aktie tilbagekøb, men der er også en anden en, fordi hvis pengene bare stabler sig op nede i hjørnet, så er det lidt passivt i sådan en rentemiljø, vi har nu her. Øh, og der har siden Ja, øh, Lars Furgård, og du har ligesom overtaget ledelsen, så er der kommet lidt nye vinde ind omkring opkøb, og der var et forsøg i imellem det var Belgien, som så ikke blev til noget. Er det sådan, at aktionærerne skal være forberedt på, at der sker noget inden for opkøbsområdet, som kan styrke forretningen? Ja, det er helt klart vores ambition, og for, for os, der, der kan man sige, med den vækstmulighed, vi, vi har nu, og størrelsen af virksomheden, Tilbage til innovationen, så er det nu, vi har mulighed for at tilføre innovation til vores forsknings- og udviklingspipeline. Og innovation det sker selvfølgelig i stor udstrækning i, i Mølle, hvor, hvor, ja, hvor vores forskere har opfundet Ocempik og Rebelsus og, og Vigovi og alle de andre produkter. Ja. Men, men innovation sker jo over hele verden på tværs af teknologier og geografier. Og derfor så, som virksomhed så har vi brug for at kunne tabe ind i det og kunne, kunne få adgang til innovation meget bredere, og en del af det, det er også at købe, købe, altså, købe sig til det. Købe sig til det. Ja. Og, og det, det betyder ikke, at vi, at vi skruer ned for det interne. Tværtimod så skruer vi op for det interne, men, men det er bare en, en, en del af værktøjskassen også, at købe, købe sig til det ude i byen. Og, men det er vigtigt at sige, altså, det er vi efter, at vi køber innovation, så vi køber, det er ikke for, at vi skal købe, ud og købe sælgere eller noget af den stil, der har vi den globale infrastruktur. Så vi skal dybt set købe produkter til vores tidlige pipeline og forskningsevner, altså forskningsteknologier. Ja. Så det, det, det er det, vi er ude at købe. Okay. Um, du nævnte faktisk selv tidligere omkring, sådan lige afrundende. I, I har nogle meget tydelige bæredygtighedsmål, som kom frem på Kapitalmarkedsdagen i 2019 som investor, hvad er det, man egentlig skal fokusere mest på? Du var egentlig lidt inde på det før, men hvis du lige kan sætte nogle ganske få ord på det. Ja, altså når, når jeg taler med, med vores investorer, så taler vi meget i SG, som, ja. som er miljø, social Ansvarlighed og, og, og governance. Og, ja. og, og vi læser jo alle sammen i aviserne om, om fokus på, på, på miljøet. Ja. Og det, det er jo faktisk fokus, vi har haft i mere end 20 år i nogle årskvære, hvor vi indgik nogle meget tidlige samarbejder i forhold til vindenergi. Ja. Og det gør sådan set, at, at, at vores fabrikker er CO2-neutrale i dag. Øh, og og det, der har vi så en ambition om inden 2030 at være CO2-neutrale på det, der hedder Operations and Transport, som, som ud over vores produktion også, også dækker distribution af vores produkter og vores forretningsrejser øh, og, og hele vores logistik omkring det. Ja. Så, så, så det arbejder vi, vi hårdt på nu. Og derudover så har vi så et mål om at være øh, det, man kalder net zero neutral øh, i 2045 øh, ja. i, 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 i sammenhæng med verdensmålet. Så, så på miljø, der kører vi hårdt på og, og forfølge den, den agenda. Og så kan man sige, inden for social ansvarlighed, der er som virksomheden et af de områder, hvor vi virkelig gør en forskel, det er selvfølgelig at, øh, at levere innovation til samfundet, sådan at, at mennesker med, med kronisk sygdom, de kan, de kan leve et, et bedre og længere liv. Så det er selvfølgelig en kerne, et kernebidrag for os til, sig, til samfundet. En del af det, det er så også, at, at patienter over hele verden de har adgang til produkterne. Så der er mange steder, så har, så har man ikke råd til det, eller produkterne er ikke tilgængelige af den ene eller anden årsag. Så derfor så kigger vi også meget på vores sociale ansvarlighed i forhold til at, få, at gøre vores produkter tilgængelige til patienter i udviklingslandene. Ja. Og det er fx gennem, gennem vores prisstrategi, hvor vi sælger humaninsulin til meget lave priser i Afrika, bare ja. for at komme med et konkret eksempel. Øh, I USA har vi øh, specielle programmer for folk, der bliver ramt af arbejdsløshed og ikke har en sundhedsforsikring. Så, så har vi specifikke programmer til, okay. at de kan få adgang til, til vores produkter til, til meget lave priser. Godt. Det var jo super spændende rejse. Så stort tak for, at du tog dig tid til at, at lade dig interviewe her i dag. Så øh, kære seere, tak fordi I så med. Jeg håber at Carsten Munk Knudsen finansdirektør i Novo Nordisk gav et øh, godt indblik i hvordan vejen frem ser ud.